Nå, jeg tror også, vi er varme nu. Lad os synge 498. Jens Weimann. Og Søren, jeg vil rigtig gerne have, at du tager anden stemme. Bare prøv at følge med, så godt du kan. Ja. Rigtig godt. Er I klar? 1, 2, og 1, 2, 3. Hvem sidder der bag skærmen med kluder om sin hånd, med læderlap for øjet og om sin sko i bånd? Det er som en Jens Weimann, der er sin sure nød, med hammeren må forvandle de hårde sten til brød. Dyber ned, Markus. Og vågner du i morgen i allerførste Pas på anden stemme, Søren. og hører hammeren klinge på ny. Det er som en Jens Weimann på sine gamle ben, som hugger vilde knister af morgengåde sten. Godt, Frank. Og her er du til stede blandt ondens fede spas. Godt, Richard. Møder du en holdning, hvis øje står i vand. Det er som en Jens Weimann, Det er som en Jens Weimann med mod frosten mere et læg. der er næppe ved at finde mod frosten mere et læg. Det lyder overraskende frygteligt. Nogen, der kan forklare, hvorfor? Peter? Markus sang forkert. Nej, jeg sang i det korrekte tempo. Du sang i et andet tempo end os. Ja, det korrekte tempo. Peter har ret. Og kan du selv høre, hvor arrogant det lyder, Markus? Hvis der bliver råbt brand, vil du så også løbe den modsatte retning af alle andre? Ja, det vil jeg, hvis alle de andre løb direkte ind i flammerne. Nu er det bare dig, der skal tilpasse dig koret, det er ikke omvendt. Vel, så lad os lige prøve igen.